Hej. I dag i geologi har vi om tarmsystemet. Nå, Bo, du er så ekspert på tarmsystemet. Ja, jeg er faktisk ekspert på 12-fingertarmen og tyndtarmen. Jamen, kan du så sige mig, hvor lang 12-fingertarmen er, og hvad den gør? Jamen, 12-fingertarmen, den er 20-25 cm lang, og den fik sit navn efter, at den er cirka 12 fingre lang. Men den hedder 12-fingertarmen, blander den noget op med noget, der hedder galle. Galle er sådan en væske, man bruger til at opløse fedt. Rigtig dejligt, var. 12-fingertarmen, når den har emulgeret fedtet, det er det processen hedder, så sendes det videre ned til tyndtarmen, hvor den så optager alle næringsstofferne. Tak til Bob, og nu går vi videre til den næste del af tarmsystemet, nemlig tyktarmen. Christian, du er ekspert på den område. Ja, det er jeg nemlig. Kan du så sige, hvor lang tyktarmen er? Ja, det kan jeg godt. Hvor lang er den så? Den er 170 cm deromkring. Okay, kan du så sige, hvad tyktarmen laver? Ja, den udskiller vandet fra maden. Og så ryger det ned i endetarmen, og så, ja, Okay. så ved vi alle sammen, hvad der sker. Og står det sådan en lille... Jeg har frokostpause, undskyld. Nu går vi videre til den næste del, endetarmen. Videre til den sidste del af tarmsystemet, nemlig endetarmen. Nå, Niklas, jeg kan forstå, at du er ekspert på endetarmen. Ja, det er jeg. Kan du så sige, hvor lang endetarmen er? Ja, den er cirka 15 cm lang. Okay, hvad laver så endetarmen? Ja, du ved, når afføringen kommer ned i endetarmen, jo længere den kommer ned i endetarmen, jo hårdere bliver afføringen. Og til sidst så kommer den ud af analkanalen. Okay, hvad er så afføring lavet af? Det består af bakterier, slim, vand og Tak. Så er risengrød. Hvad? Nej, hvad sagde jeg? Oh my god. Det gør ondt. Ja, det gjorde. Jamen, 12-fingertarmen er cirka 20-25 meter. Nej, centimeter.